Velkommen til Serieland. Jeg hedder Frederik. Jeg hedder Kasper. Og vi anmelder og diskuterer de store nye serier. I serieverdenen, der hedder det jo et pilotafsnit, når man laver det første afsnit. Og det her er jo vores første afsnit. Vores pilot. Det kan man sige. Men hvad gør egentlig en god pilot? Jamen, jeg synes, der er to ting, som jeg tænker på i hvert fald. Altså, enten så skal det have et rigtig fedt miljø, hvor man har lyst til at opholde sig i rigtig lang tid. Eller så skal det have en handling, som simpelthen er nødt til at have mange afsnit for at blive fortalt. Og vi har lavet en top 3 over de bedste pilotafsnit i seriehistorien. Den får I senere. Og så får I også en anmeldelse af det stort anlagte familiedrama, Bloodline. Og så får vi besøg af Johanne Schmidt-Nielsen fra Enhedslisten, når vi skal tale om de sværsvingende familier i Game of Thrones 5. sæson. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge hende, om hun nogensinde har haft lyst til at svinge sværet ind på Christiansborg. Men må ikke, vi får svaret senere. Velkommen til Serieland. Frederik, ja. Hvor fucked up er din familie på en skala fra 1 til 10? Vi er nok i den højere ende. Jeg har en dejlig familie, men der bliver drukket tæt til familiekomsamlerne, og der er totalt knald på kunstnertyperne. Lidt ligesom i Arvingerne måske. Mm. Hvad med din egen? Jamen, altså, jeg kan godt spejle mig lidt i det med Arvingerne, men det er mere Sines, Sunshines familie, ja. Altså den der lidt lavere middelklasse, og vi har også nogle skilsmisser og sådan noget. Ikke? Men på grund af det med klassen, så havde jeg faktisk umiddelbart lidt svært ved at forholde mig til den serie, vi skal tale om nu. Mm. Det er Netflix' store nye satsning, der hedder Bloodline, og det er et familiedrama om en meget rig familie, der kommer i problemer. Mørke hemmeligheder ser dagens lys i thriller-serien Bloodline. Look, man, if you're in trouble, you need money. Her får sheriff John Rayburn sat sin loyalitet på en alvorlig prøve, da storebroren Danny, Rayburn-familiens kulsorte får, vender hjem til Florida Keys og lægger an til at trække alle fortidens skeletter frem fra skabet. Altså, jeg synes jo godt, man kan argumentere for, at det er Netflix's første egentlige dramaserie. Ja, okay. Hvad med altså House of Cards og Orange is the New Black? De har lavet meget efterhånden. Det er jo også, dem er der også dramatiske elementer i. Ja, altså de er dramatiske, men de er også meget plotorienterede. Altså House of Cards for eksempel, det er jo med politikken i centrum. Nej, det er sådan politisk thriller og det andet sådan fængselskomedie. Det er sådan lidt mere genreagtigt. Det vil jeg mene, ikke? Mm-hmm. Og her der synes jeg, vi er ude i noget meget mere rendyrket. Jeg må sige, Bloodline, jeg synes, den kommer mega godt fra start. Altså, jeg var lidt skeptisk på grund af det her med miljøet, og jeg tænkte, jeg kunne ikke rigtig spejle mig i det. Og sådan noget, men det, der fik mig totalt overbevist fra første afsnit, det var castet. Altså, valget af skuespillere. Ja, men fuldstændig, altså fra start til ende. Overdrevet godt. Og hende, jeg forelsker mig specielt i, er Linda Cardellini, som nogen måske kan huske fra komedieserien, der hedder Freaks and Geeks. Og hun også var rigtig god. Som er ret gammel. Ikke set siden. Ja. Hun holder sig godt. Ja, hun holder sig super godt. Og hun er en vildt god skuespiller. Og jeg tænkte, vi skulle se en lille scene. Og der er også en skuespiller med, som jeg ved, du er stor fan af. Ja, lad os se klippet først. Are you seriously trying to threaten me right now? No, baby, I'm not threatening you. I am not threatening you. I could... threaten you. I mean, I could do the big brother thing, bully around the little sister. It's never in our relationship, though, has it? I've always looked out for you. Even when we were little kids, I felt sorry for you because Dad hated me, but at least I got attention. I got your back, mister. Just hope you got mine. Jeg får lidt kuldegysninger, når Ben Mendelsohn han folder sig ud her. Jeg synes faktisk, han stjæler alle de scener, han er med i. Ja, man må sige her, han lykkes jo med faktisk at overbevise mig om at være i tvivl, om han egentlig tror sin søster, eller om han prøver at hjælpe hende. Ja. Og det er jo lige præcis det, han ønsker, ikke? Og det er det, serien kan. Mm-hmm. Den sindssygt høje troværdighed, som bunder i et virkelig gennemarbejdet manuskript, og altså top-notch skuespiller, ikke? Det får man næsten til at tænke på sådan en europæiske serie, eller Arvingerne, hvor man virkelig lader det, sådan det følelsesmæssige være i centrum. Ja, festen synes jeg også minder meget om på mange punkter. Jeg vil bare lige lægge op til et andet klip med forældrene, fordi de er også vildt gode, og det er nogle af de karakterer, som egentlig ikke er så meget med. Mm. Men når de så er med, så tror man bare totalt på dem, selvom de egentlig mest bare har et karaktertræk, eller de er ikke så dybe på den måde. Men lad os lige se forældrene her. We have to file the will. There's nothing to discuss. You're not dying. You're doing your exercises. You're doing everything they ask you to do. Sal. I don't want to talk about it, Robert. I don't need to think about who's going to run the inn. I am. You are. You're not going anywhere. So there's no need to talk about a will. Ja, men jeg er totalt enig i det der med, altså troværdighed, det er helt klart Bloodlines største force. Ja. Hvis jeg skulle sige en lille ting i forhold til troværdighed, ja. Så er det, at familien ligner jo ikke hinanden særlig meget.
Ej, de er store, små og mørke og lyse og alt muligt andet. Ja, præcis. Ja. Og altså, især faktisk den dårligste af skuespillere, eller måske den, der leverer den svageste præstation i hvert fald, det er ham, den hissige bror. Ja. Og vi får at vide, at han ligner faren helt vildt meget. Og det gør han altså ikke. Nej, lad os lige prøve at se et billede. Altså, der ser man jo tydeligt, altså, hvorfor vælge den skuespiller, når man netop lægger vægt på, at han minder rigtig meget om faren? Det forstår jeg ikke. Det er en lille ting, men jeg tror, det kunne have overbevist mig om, at det var en familie, der også var beslægtet med blod. Ikke? Helt sikkert, helt sikkert. Men du virker overordnet altså mega positiv. Jamen, jeg er helt vildt positiv. Er der slet ikke noget, der irriterer dig? Jo, der er faktisk én ting. Selve rammefortællingen. Nu lyder det der mere, end det egentlig er, men vi har sådan en voice-over, som går igen fra første til sidste afsnit, som lugter lidt af en cigarrygende producer, der har sagt, vi skal have mere spænding, vi skal have en dramatisk voice-over. Lad os lige prøve at se et lille eksempel på, hvordan den fungerer. My sister is a good person. She takes care of people. She wants everyone to be happy. But when our brother came home, that was impossible. There was no way for her to make everyone happy. And she was forced to choose a side. Jeg kan godt se, hvad du mener. Altså, det er sådan lidt over i det kitschede. Faktisk, man føler næsten, man er en helt ny serie. Altså, det bliver sådan helt gyseragtigt, det der med, at musikken er dramatisk, og hun taber ting, og man bliver bange for, at der kommer en morder, ikke? Ja. Altså, jeg synes, det er lidt mærkeligt valg, men altså, det skal ikke tage noget fra Bloodline, som er super fantastisk. Mm. Men vi skal til en karakter. Og vores karaktersystem her i Serieland, det er sådan, at vi har 6 stjerner i alt, men det er mig, der har 3, og dig, der har 3. Så vi giver en karakter hver. Og samlet så bliver det så Serielands karakter, ikke? Der kan være fra 0 til 6 stjerner. Hvor er du henne? Jamen, jeg er rigtig positiv. Jeg tror, jeg giver 2 ud af mine 3 stjerner. Der er nogle små ridser i lakken, og den skal lige finde sin ben. Voiceoveren synes jeg er en kedelig del af det, men altså, skuespillet og manuskriptet er så gennemarbejdet, at den har fuldt ud fortjent 2 af mine 3. En solid karakter. Ja. Men jeg er helt det samme sted, altså 2 stjerner også for mig. Mm. Super solid familiedrama. En af Netflix' bedste serier. Jeg synes, universet er en lille smule lille, hvis jeg skal forestille mig at blive hængende sådan i mange sæsoner. I virkeligheden også bare de her 13 kunne godt have været skåret en lille smule ned. Men rigtig god. Altså, nu synes jeg jo 4, det lugter en lille smule af middelkarakter. Mm-hmm. Og jeg er virkelig begejstret. Jeg har måske regnet med, at du gav 3. Så ved du hvad, det gør jeg. Fordi jeg synes, den fortjener 5 alt i alt. Jeg synes, det er Netflix' bedste serie. Og jeg vil virkelig gerne løfte min hat for, at man tør lave et så rendyrket familiedrama på den største streamingtjeneste. Så 3 fra dig, 2 fra mig. Det giver 5 stjerner i alt fra Serieland til Netflix's Bloodline. Hey! Yeah! Nu skal vi se på nogle nyheder, og den første, vi har med til jer, den handler om en gammel klassiker, der bliver genoplevet. Måske kan du huske dem her. Okay, det er hænderne fulde. Ja. Altså, jeg så det hver dag, da jeg var 10-12 år gammel eller sådan noget. Det var den gang tilbage, hvor før Olsen Twins blev 2 personer. Ja, og altså den genoplever Netflix, altså, og med premiere i 2016. Og det ser ud til, at stort set hele det gamle cast kommer med. Så det er altså ikke en reboot, det er altså en fortsættelse af, hvor vi slap en gang i start 90'erne eller slut 80'erne. Jeg har svært ved at forstå, hvem der er målgruppen for den her serie. Altså, jeg var jo kæmpe fan dengang. Men når jeg ser det der klip, det virker kun nostalgi. Altså, jeg synes, det virker så gammeldags. Altså, det tænker jeg også først. Mm. Men altså, de er jo kloge hos Netflix. De er jo gode til at træffe nogle beslutninger, der får alle engageret. De har jo blandt andet Netflix Kids, som jo virkelig har nærmest fået monopol på sådan et børnemarked, føler jeg, når jeg er hjemme hos diverse børnefamilier. Så jeg tror, de har totalt styr på, hvad de gør. De vil samle familien foran skærmen igen i 2016. Tror du, det bliver sådan noget med dåselatter også? Og
Det tror jeg ikke. Jeg tror, man giver den et moderne spin, eller Modern Family, og prøver at køre det, tone det lidt ned. Så jeg tror, vi slipper for dåselatter eller live publikum. Så Fuller House, som den kommer til at hedde, ja. I 2016. Eller altså, den klassikeren hed Full House. Og hænderne fulde hed den i gamle dage. Nu ved jeg ikke, om hænderne endnu mere fulde, eller noget i den dur. Vi må se. Det bliver spændende at følge i hvert fald. Kasper, hvad har du med? Jamen, jeg har taget noget fysisk med. Nå? Jeg har taget en lille dims med. Ja. Det er mit nye yndlingslegetøj. Mm-hmm. Jeg synes, altså, det her det er en Google Chromecast. Og det er sådan en lille dims, man sætter i sit fjernsyn. Og nu er den faktisk blevet nærmest obligatorisk for enhver god streamer. Mm-hmm. Den er billig, og den er effektiv. Og nu er HBO Nordic er kommet med sådan en opdatering af deres system. Så det virker også til den. Før var det kun Netflix og Viaplay og også TV2 Play, faktisk. Og hvorfor bruge den her i stedet for et Apple TV eller en PlayStation? Jamen, den fungerer egentlig meget som et Apple TV. Der er den bare billigere, og PlayStation den er bare uelegant, fordi man sidder med sine controllers og sådan. Mm. Og så virker det, som om det er den teknologi, som de fleste streamingtjenester satser på. Så det fungerer virkelig godt. Altså, det bliver spændende at følge. Men i hvert fald Google Chromecast, den kan man købe i de fleste elektronikbutikker, og den koster kun 270 kroner. Mm, det er en varm anbefaling. Varm anbefaling fra Serieland, og det var egentlig, hvad vi havde af serienyheder i denne her uge. Nu skal vi til en top 3, og i anledning af, at det her er vores første afsnit, man kan kalde det vores pilotafsnit, så har vi valgt at lave en top 3-liste over de bedste pilotafsnit nogensinde. Har du egentlig et bud på, hvorfor man kalder det et pilotafsnit? Altså mit bedste gæt er, at det er fordi, man vil have projektet til at lette. Mm. Og altså, hvis man har folk allerede ved pilotafsnittet, så, jamen, så går det jo strygende derfra. Så flyver det. Så flyver det. Det giver god mening. Nummer 3 på vores liste over de bedste pilotafsnit, det er en total klassiker. Mm. Det er en, som jeg tænker på, som helt grundlæggende for den her bølge af kvalitetsserier, vi ser nu, men den ligger et stykke tid tilbage. Det er David Lynch's Twin Peaks. Og i pilotafsnittet, der ser vi altså, at de finder Laurie Palmers lig. Ja. She's dead, wrapped in plastic. Og man kunne godt tro, at det så handlede mest om, at serien kom til at handle mest om det her krimiplot. Ikke? Mm. Men man mærker allerede i første afsnit, at hovedattraktionen er helt klart det her miljø. Ikke? Med karaktererne og kævlekvinden og Agent Cooper med hans damn good coffee. Ja. Altså, jeg tror, der har siddet nogle måbne producerer, der de viste det her pilotafsnit. Fordi det er jo et altså, vanvittigt og totalt anderledes miljø. Men derfor elsker vi altså pilotafsnittet. Nummer 2 er en noget nyere sag, men jeg vil våge pelsen at sige, at det er helt klart en moderne klassiker. Våg bare pelsen. Yes, og det er Breaking Bad. Det, som det her pilotafsnit bare gør fuldstændig enestående, det er jo at sætte Walter White i spil. Vi får simpelthen beskrevet den her karakter fuldstændig eminent. Og det er jo ikke helt let, fordi det er jo en karakter, som vi skal holde af, på trods af, at han bevæger sig mere og mere ud på et kriminelt sidespor. Så altså virkelig et imponerende pilotafsnit. Men nummer 1, Det er lidt en dark horse. De to første er jo virkelig klassikere, ikke? Ja. Fra hver sin tid. To af vores yndlingsserier. Det er den sidste serie ikke. Nej. Men pilotafsnittet er simpelthen det bedste, der er. Og det er zombieserien The Walking Dead. Det er jo egentlig en ret klassisk zombie-start, vi får i pilotafsnittet, som kunne være i mange andre zombie-film. Ja. Vi har en hovedkarakter, der så ligesom sammen med os går rundt i den her post-apokalyptiske verden og opdager, hvordan zombierne har taget over. Ikke? Mm. Men den excellerer bare både på miljø og på handling, fordi det går op for mig, i hvert fald, når jeg ser det her afsnit. Jeg har aldrig set en zombie-handling virkelig strukket ud, så jeg har lyst til at se det straks over mange sæsoner og se, hvordan mange forskellige karakterer og personer reagerer på, at det her forfærdelige er sket. Og så miljøet med de her zombier. Jeg vil bare have flere. Ja, det er totalt overbevisende pilot, og man skal huske på, at da
The Walking Dead kom frem, der er altså ikke lavet særlig mange sådan genre-serier på den måde. Vi havde haft True Blood, men det var rimelig våget på det tidspunkt. Så en super modig pilot, og en af de bedste, der har lavet nogensinde. Ja. Men det var altså ugens top 3, og jeg er sikker på, at der er jo tusind meninger om det her. Så hvis I synes, I har en bedre top 3 end os, så skriv den ind på vores Facebook-side, så kaster vi en Google Chromecast efter den bedste top 3. Mm. Frederik, ja. Hvordan har du det med fantasy? Ikke specielt godt. Troldmænd, hobitter, drager, det er ikke så meget mig. Jeg er mere til noget, der er sådan forankret i den her verden, vi lever i. Og i den her verden, vi lever i, der har vi rykket lidt om, ja. Fordi vi får en gæst på besøg. Mm. Og det er Johanne Schmidt-Nielsen fra Enhedslisten, og hende har vi fået på besøg, fordi vi skal tale om Game of Thrones, der er verdens største serie, og den kører på 5. sæson nu på streamingtjenesten HBO Nordic. Jon Snow, familien Lannister og dragmor Daenerys kredser fortsat om jernetronen i HBO's successerie, hvor magtkampene i kongeriget Westeros spidser til. Vinteren står for døren, og må ikke også snart vi får lov til at se nogle drager gå amok. Hej. Hej Johanne. Game of Thrones, det handler jo rigtig meget om magt og hvordan det korrumperer folk. Mm. Er det noget, du kan genkende fra Christiansborg, den danske jerntrone? Det er meget sjældent, at vi træffer beslutning om at dræbe små børn. Og vi har heller ikke som sådan drager eller sådan som vi har gået rundt. Så på den måde kan jeg ikke genkende det. Game of Thrones er jo, hvad skal man sige, hele kernen er jo netop magt. Mm. Og hvad magt gør ved mennesker, og hvad man kan bruge magt til af gode ting og onde ting. Og alle de dilemmaer, der ligger i at have magt. Og jeg tror, det er noget af det, der gør serien fantastisk spændende. Og det er også noget af det, der gør, at selvom den er fuld af drager og zombier, som ikke sådan er noget, jeg umiddelbart synes lyder tiltalende eller spændende, så er den fantastisk spændende. Mm. Her i 5. sæson, der handler det også sindssygt meget om magt, og nu begynder vi at se nogle konsekvenser for nogle af de karakterer, vi har fulgt. En af de karakterer, som virkelig bliver konfronteret med de ubehagelige sider af at have magt, det er Daenerys, hende, den lysrøde, der ligner dig en lille. Tak skal du have. Og lad os se et lille klip, hvor hun står og skal træffe har truffet en ubehagelig beslutning, som er konsekvenserne af, at hun har fået tilrendet sig en masse magt. Hvordan ville du egentlig reagere, hvis der var nogen, der vislede sådan der af dig, når du stod på en talerstol? Jeg kan næsten ikke forestille mig noget mere uhyggeligt. Mm. Fordi det er sådan nærmest en dyr... Altså en ting er, hvis folk buer eller sådan noget. Ja. Men det der, det er jo sådan helt sådan dyreagtigt uhyggeligt, ikke? Ja. Jeg elsker der, hvor Game of Thrones er i 5. sæson. Jeg har sådan følelsen af, at der stadigvæk er sindssygt meget historie tilbage at fortælle. Men samtidig får man den her fornemmelse af, at den begynder at nærme sig slutningen. Altså, der er nogle af plottrådene, der nærmer sig. Vi ved, at Tyrion, en anden karakter, er på vej mod Daenerys her, der er begyndt at have en masse magt. Ikke? Har du et bud på, hvor... Altså, har du sådan en følelse af, hvor serien ender henne? Nej. Altså, hvem der vinder? Nej, det har jeg overhovedet ikke. Og det er vel også noget af det, som kendetegner serien, at alle mulige mennesker pludselig bliver slået ihjel. Mm. Altså, det er jo meget få film og serier, hvor man ligesom tør slå hovedpersonerne ihjel. Mm, mm. Altså, der var jo den serie, altså var jo det, den sæson, altså der er en gravid kvinde, som vi holder rigtig meget af, som bliver stukket i maven med en kniv, ikke? Altså, det er på en eller anden måde noget, der kendetegner, og derfor heller ikke nogen som helst idé om, hvor den ender hen. Ja, men det har jeg virkelig heller ikke. Og jeg synes, på trods af, at der sker rigtig, rigtig mange ting i stort set alle afsnit af Game of Thrones, så er der et sådan det større plot, som jo er Stark-klanen versus Lannister-klanen, har ikke rykket sig særlig meget i 4,5 sæson nu. Det begynder der at ske noget med her i sæson 5. Jon Snow, the bastard child of Ned Stark, er endelig begyndt at rejse sig lidt, og der begynder at ske lidt udvikling med ham, hvilket jeg virkelig har savnet. Du ligner jo lidt Jon Snow, faktisk. Det er jo som om, det er kun dig, der ikke ligner nogen.
Måske. Men det kan vi i hvert fald lige vurdere nu, fordi at Jon Snow, han, vi har et lille klip med ham, hvor vi endelig ser ham begynde at leve op til lidt af det potentiale, vi altid har vidst, han måske havde. I don't punish men for bravery. I reward them. I don't doubt it, Your Grace. But I'm a brother of the Night's Watch. I pledge them my life, my honor, my sword. I don't know what I have left to give you. You can give me the North. I can't. Even if I wanted to, I'm a bastard. A Snow. Kneel before me. Lay your sword at my feet. Pledge me your service and you'll rise again as John Stark, Lord of Winterfell. Det er jo altså efter 4,5 sæson, at Jon Snow han begynder at røre lidt på sig. Ikke? Mm. Synes du, har det taget for lang tid? Han er sådan en langsom starter, kan man sige. Ikke? Mm. Han har jo været ualmindelig sådan fesen kedelig hele vejen igennem. Ikke sådan en lidt vattet mand, som ikke... Og nu sådan begynder der at ske lidt, det er da meget rart. Er det en mandetype, du ikke sådan normalt falder for? Jeg har en meget bred smag. Hvad skal jeg svare på det? Altså, spørg, du ligner Jon Snow, eller? Nej, ja. Jeg føler mig som det tredje. Ja. Nå, men altså, jeg synes faktisk, Jon Snow er en lidt kedelig karakter. Ikke, altså, ikke et ondt ord om... Det er ikke noget om dig, det er ikke noget om dig, og det er, fordi han er den mest klassiske fantasy-karakter. Altså den her unge mand, der skal så grueligt meget igennem, for at han endelig kan få sit navn og hæve sig selv, ikke? Serien er særlig, fordi karaktererne både er gode og onde. Det er slet ikke Disney-agtigt. De er ikke enten... Altså, der er ikke én, der er ond. Altså, vi kan også godt lide de onde lidt, ikke? Måske kun Joffrey. Han er et djævlebarn, ikke? Klam. Jeg kan ikke lide ham. Ja, det er første gang, at jeg har set en tv-serie, eller noget som helst, hvor jeg har tænkt, det lille barn døde endelig, og tænkt, hvorfor skal døden være så kort? Men det var også det der havde du en god pointe, da vi snakkede om det på et andet tidspunkt, det var at det er, fordi han har været ved magten hele tiden. Han har aldrig været væk fra den. Det er ligesom den her sag, der kræver, at man kommer lidt væk fra magten, for at blive et menneske. På en han er vokset op i ren og skær ondskab. Ja, og så er han bare et greb, som bruges i litteratur og film, som handler om onde børn. Og onde børn er det mest uhyggelige i hele verden, fordi vi har en eller anden tro om, at alle mennesker er gode. Mm. Og derfor skal børn også være gode. Så kan vi blive ødelagt, og vi kan blive svigtet, og der sker alt muligt, der gør, at vi bliver onde, dårlige mennesker. Eller især børn, ikke? Altså, fordi det er vel den der idé om, eller fantasi om, at de er rene, netop, og så bliver de ødelagt af civilisationen. Netop det rene barn, ikke? Så det mest uhyggelige er et barn, der er ondt fra starten. Præcis, fordi, hvor kommer det fra, ikke? Præcis, så findes der ondskab på en eller anden måde, ikke? Ja. Og derfor er det, altså, Eksorcisten er også vildt uhyggeligt, ikke? Ja. Og der er to onde børn i den her serie, og de dør heldigvis. Jeg tror, nu virker jeg fuldstændig syg ude. Men det gør man jo. Man sidder og tænker, jeg sad og tænkte, det var lidt for kort, han stod, fordi han dør af gift, og det går så stærkt. Jeg havde sådan forestillet mig, at han ville blive tortureret af prostitueret igennem et helt afsnit, fordi han var så led ved dem. Ikke? Og kunne se dem i øjnene, som han har været ond mod. Ikke? Det savnede jeg også. Mm. Jeg tror, hvis jeg skulle vælge en yndlingskarakter, så må det være Tyrion. Mm-hmm. Jeg synes, han er om noget en nuanceret karakter i det her spil. Ikke? Han kommer jo fra den onde familie, og han har været med til at træffe en masse ubehagelige beslutninger. Mm. Men han er jo nok måske seriens mest populære karakter, hvilket jeg egentlig kom til at tænke på. Det er ret vildt, når man tænker på, at han er dværg. Mm. Dværge ser vi egentlig i sådan virkelig populære roller, og som han bliver næsten den, som de markedsfører serien på nu. Han er på plakaten. Og det, som er særligt ved ham, det er, at han selvfølgelig spiller det en rolle, at han er dværg. Altså, at han, hans far kan ikke lide ham og alt muligt. Men man ser ham jo ikke som dværg. Altså, hans rolle er ikke at være dværg. Vi ser ham som menneske, og det er i hvert fald ikke så tit, at dværge får lov til at spille den rolle i film. Og så det er jo også det der med, at dværge er også en fantasy-kliché, hvor de ligesom er en race, og så er de stædige, og så passer de på guldbanker eller et eller andet. Ikke? Så den bryder han jo også med, fordi han er jo faktisk bare altså en dværg, og han er freak i sin familie og sådan noget, og han kæmper med det. Ja. Men vi ser ham sådan som en hel person. Men det er, fordi han er så sindssygt godt skrevet. Men Game of Thrones er jo en fantasy-serie. Ja. Men noget af det, den også er kendt for, er jo, at der ikke er så meget fantasy med. Og indtil videre har der næsten ikke været noget på det her tidspunkt. Vi har set 4 afsnit. Og der er jo en drage. De findes der er lige præcis dragerne. Der er lige præcis dragerne, men det er faktisk også noget af det eneste. Ikke? Mm. Jeg tænkte, vi lige skulle se dragerne måske. Det er Daenerys, som vi også så tidligere. Det er hende, der har nogle drager, og her der ser vi et lille billede på hendes forhold til de her drager. Thank you.
altså, der er drager, der er skovzombier og sådan noget. Hvordan har du det egentlig med de her fantasy-elementer? Altså, ved Frederik er ikke super vild med dem. Nå. Altså, hvis du sådan havde spurgt mig for et par år siden, ville du synes, at en serie med zombier var god? Så ville jeg nok sige nej. Men det bliver sådan helt naturligt på en eller anden måde, at nå, så har hun de der drager, og hvordan går det med dem, og der kommer en zombie op af jorden. Og sådan. Altså serien er ligesom, eller fortællingen, historien er så god, at det kan den sagtens bære. Mm. Man sidder ikke og tænker, hvor urealistisk en zombie. Nej. Altså, og jeg synes, at hendes forhold til dragerne er ret interessant på en eller anden måde. Hun kan jo ikke styre dem længere. Nej. Men det er også der, hvor jeg synes, det bliver interessant, fordi dragerne ser jeg meget som en metafor for noget inde i hende selv, der forlader hende, fordi hun bliver nødt til at træffe nogle rigtig hårde beslutninger som leder nu her, hvilket vi så i det tidligere klip. Fordi jeg synes, det er der, jeg synes, fantasy-elementerne de spiller. Altså The White Walkers for eksempel, vi har stadig ikke set særlig meget til dem. Og det er tydeligt, at man har skrællet det meget ud af manuskriptet, synes jeg. Ja, men vi skal vel til... Vi skal til at give en karakter. Vil du ikke starte, Kasper? Jo, vi har jo 3 stjerner hver. Ja. Og altså, jeg må sige, jeg er fuldstændig oppe at ringe, altså. Jeg synes, den kommer sindssygt godt fra start. Og der er ikke nogen andre serier, der er så friske i 5. sæson stadigvæk, og har så meget på hjerte, og man kan mærke, hvor det skal hen, og det ved en masse, og altså, det med de kvindelige karakterer, der indtager centrum lige pludselig, det synes jeg, det fungerer sindssygt godt. Ja. Hvor er du henne? Altså, jeg fornemmer en lille smule. Jeg hører dig totalt tilbage. Jeg hører dig totalt, men jeg giver den 2. Nu har du også ligesom givet den 3. Så synes jeg, den lander på 5 i alt ud af 6 mulige. Det synes jeg, den fortjener. Jeg synes, det er imponerende, at man kan holde gang i så mange plottråde på en gang og så mange karakterer, uden at det føles kedeligt. Og samtidig så savner jeg i sæson 5 den her chokscene, som vi har fået i alle de andre sæsoner. Og der har vi fået dem ret tidligt. Tror du ikke, det kommer? Mm. Det kommer helt sikkert, og så ryger vi også op på 6 stjerner. Men hvor vi er lige nu, der synes jeg, at 4 afsnit inden, der synes jeg 5 stjerner, det er lige, hvad den skal have. Så 3 fra mig, 2 fra dig, 5 i alt fra Serieland. Johanne Schmidt Nielsen, tusind tak, fordi du ville komme på besøg. Tak, fordi jeg måtte. Hvad tænker du om... Jeg har lyst til at sådan holde mig vågen og se alle afsnittene på en gang. Mm. Det er jo et godt tegn. Men Serieland er slut for i dag. Hvis man vil høre mere om serier, så kan man høre det radioprogram, som Kasper og jeg har lavet, det hedder Stream Team, som man kan finde på Radio 24/7. Og ellers er der ikke så meget andet at sige, end at vi ses næste uge, hvor vi får besøg af 3 gange MC Fight Night-vinder PDB, hvor vi skal tale om Battle Creek. Det er fedt. Tak for i dag.